Sådan er det. Hey! Hey! Mathias, er det dig? Mathias? Hvornår? Hvornår, Mathias? Hvor fanden er vi? Hvor fanden er der sket? Er du hjælp? Nice to meet you. Hvad fanden laver I, mand? Tag ham dog af jer! Hey, det er mig. Ja, hvad så? Jeg har fundet noget sygt. Du vil ikke tro det. Virkelig? Jeg er kommet ind. Jeg har fundet noget af ham motoren. Han har fortalt mig, han er i gang med noget sygt, vi troede. Ja, og hvad så? Jeg har brug for din hjælp. Hvorfor ringer du til mig? Jeg tror, jeg har fundet, hvem jeg er. Hvor jeg bor. Jeg kan ikke nå at finde ud af mere. Jeg var kommet væk før for sent. Så giv mig bare en kald, hvis du råber i snakke. Hvis du ikke hører fra mig igen, så er koden til filerne The Truth. Du ved for meget, hvor du kender til sandheden. Du tvinger mig til at gøre det nødvendige. Jeg har intet. For jeg holder øje med dem, der søger sandheden, og dræber dem, der finder den. Fuck, Mathias. Peter! Вообще, я ненавижу людей, которые не могут жизнь достать потом. Сюда его! Cigar? Nej? Okay så. Ser du? Mig og min ven her. Vi er businessmen. Og vi kan personligt godt lide, når vores business kører ud af. Business? I er fucking sindssyge, mand. Hvis der er nogle problemer, så gør vi det, der er nødvendigt for at være ordentligt. Men vi gør det hjemme. Ja, uheldigvis for dig, så har du rodet derude noget, du ikke burde. Og vi har altså ikke brug for nysgerrige folk som dig til at ødelægge det for os. Det er ikke noget personligt. Det er bare business. Du bestemmer selv, hvor længe du vil leve.